Hej Ole! Hej! Nå, yes, så er vi her, skal vi endnu. Det er fredag. Der er stadigvæk nogle flere spørgsmål omkring baghåndsfilteren, og det egentlig var, hvordan vi forhindrede, at fisken lige hopper om bag baggrunden, så man skal til at fiske den op derefter. Og senere hen er der så også med placering af pumperne i både små og større akvarier, så har vi også lige med i samme omgang. Men vi starter ud med at få dækket det der baghåndsfilter af i toppen, hvis fisken lige synes, det er det fedeste i hele verden, det er at hoppe derom bagved. Og det gør vi med en ganske almindelig simpel filtersvamp. Det vi skal være sikre på, det er, at svampen den går fra baggrunden helt op til lampen, uanset hvilken type akvarie du har. Fordi ellers så vil fisken egentlig bare hoppe op på svampen, og så vil de bare ligge deroppe og flander. Lidt ligesom folk, der bruger net og sådan noget der, det er ikke helt optimalt. Har du ikke lampe på dit akvarie, har du åbnet akvarie, så er det sådan pisse ligegyldigt, fordi så har vi garanteret bare ud af akvariet, ikke? Så den må I selv lægge råd med, hjertekød uden lamper og låg og det hele. Men vi har en svamp her. Og det første vi gør, det er, at vi får en lige så nogenlunde tilrettet til bredden af baggrunden med en fin hobbykniv. Den han er her et eller andet sted. Soldanovic. Til fornærmeligt. Er det ikke det, vi kalder det? Det er sgu kanon. Lige dagens anledning er det. Det er sådan noget med, at telefonen går hen og bliver varm, og så begynder den at lukke alle mulige funktioner ned. Så vi må hellere spænge lugen her, og så få lavet noget. Så har vi et stykke svamp heroppe. Man kan jo tilrette det lidt bedre til baggrunden dernede. Egentlig kun relevant, hvis man elsker at fange fisken op i baggrunden, fordi så rammer man svampen hele tiden. Men det er personligt, så bruger jeg ikke baggrunden til så meget af det. Det er kun til at finde ud af, hvor fanden fisken står, når vi skal fange dem. Så har vi et lille stykke her. Og der skal vi lige have rettet til hernede i pumpen og ledningen her til lyset. Så det passer nok egentlig meget godt med heromkring. Vi lige laver et lydsnit. Det kunne være værre, det kunne være bedre. Men sådan er. Og så laver vi lige til ledningen til lyset også. Den tager jeg vist hele vejen igennem. Sidder lige i samling på LED'en. Det er ren Jørgen Klavin, det her der. Så kan vi se her, nu har vi sådan løsligt tilrettet det i forhold til slanger til ledningen til LED'en. Så har vi jo så lampen her. Eller i hvert fald en slante af det. Og det er jo helt vildt lige, mand. Altså det kan jo ikke gøres meget bedre. Kan det så nok godt i det. Så vi tager lige og får tævet lidt af højden på de svampe her. Og ja, man bliver lidt immun med at skære i sig selv med en hobbykniv. Jeg er faktisk ikke helt klar over de officielle sikkerhedsregler omkring det her, men det er garanteret ikke sådan, som jeg gør det. Sådan er det. Se, det er der meget bedre. Der er ikke noget vej med at være lidt skævt. Og så tager vi lige den anden også. Så den bliver lidt skrub. Ja, det er svært. Det kan man jo altid lige tilrette lidt, så det passer. Og man mærker, at den går lidt op endnu. Det kan godt være, at vi skal have nogle tæv hele vejen hen. Så får den også bare det. Så går jeg ud fra, at han siger, når den begynder at brokke sig om, at den er ved at brænde sammen med telefonen. Så spiller jeg mig lidt mere. Det er sgu ikke helt ordentligt. Det var det. Hvis vi så kigger ind her, hvis vi ser på den her på den anden side, og så vi kigger ind under, så kan I se, at det man kan gøre, der er jo de der indskæringer til de to tværstiver, det er på de fleste akvarier.
der kan man også lægge noget svamp ind, fordi de to udskæringer der, det er som en sikkerhedsforanstaltning, hvis der nu sætter sig noget fast nede i resten, nogle planterester eller et eller andet, så der ikke kommer så meget vand ind i filteret, som der skal komme ud, så du egentlig får fyldt for meget vand ud i selve akvariet. Der kan man altså også lige sætte noget filtersvamp på i de to steder, så fisken ikke svømmer ind den vej, hvis det nu sker. Det har vi så ikke lige gjort den her gang. Men nu kan I se, at det matcher faktisk meget godt med lampen, og nu kan fisken ikke komme derom. Bummelum dog. Meget simpel løsning, og når der er vand i akvariet, kan man selvfølgelig ikke se svampen. Samme princip kan man også bruge til modulfilterne. Der skærer man egentlig bare svampen, så den ligesom sidder spændt nede i selve modulfilterne, men det tager vi på en anden dag. Det er bare fordi spørgsmålet også lige var derinde. Mykket simpelt. Så det tror jeg egentlig bare, vi tager med pumpeplaceringer. Det var der også et spørgsmål med. Både med små og store akvarier. Så vi kan jo starte ud med standardopsætningen, som vi altid har på de almindelige akvarier eller på alle akvarier. Og det er jo netop med hovedpumpen, der sidder efter filtervandet og det hele, som skal ligge nede på bunden. Når den ligger nede på bunden, så laver den sådan en tilrestende effekt, hvor den jo så tager det skidt, som ikke bliver snuppet af filteret, kører ud i akvariet igen, ind i filteret igen osv. Så filteret kan holde rigtig lang tid. Så har vi så det med, når vi har akvariet på over 1,5 meter i længden, så bruger vi gerne to pumper. Man kan sige, det jeg husker at sige, det er, at på de små akvarier med en pumpe, der bruger vi en rest typisk, måske to, hvis der er masser af planter i. Men når vi så kommer over i det længere, ligesom 5-76'erne her, så er det nok, at vi begynder at bruge to pumper. Og det vil sige, så har vi også to reste i. De kører ca. 1200 liter per styk, eller kan trække 1200 liter per styk, ubelastet. Hvis man kommer for mange reste på, så reducerer du også indsugningsevnen i dem. Så det skal man lige have til at passe sammen. Så typisk så bruger vi kun to. Så har vi jo igen hovedpumpen, der ligger hårdt nede i bunden, ligesom før. Og så har vi så det ekstra her, til at skabe noget ekstra indsugningsevne i resten og skabe noget ekstra cirkulation i akvariet. Og den ligger i toppen. En lille hytterpumpe, hvor vi har lavet en filterkasse i sort filtersvamp, hvor den kan ligge noget i, så den ikke suger bioelementerne med ind. Den ligger her. Det eneste med den, den skal man lige huske at slukke, når man skifter vand. Det er jo ligegyldigt med den anden derovre, den ikke er på bunden. Den her skal man huske at slukke. Og så er det vigtigt, at vi ikke får den sat herover. Der er nogen, der synes, det kan være sjovt at sætte den herover. Problemet er lidt med indsugningsevnen i sådan nogle pumper her. Ikke? Hvis den kommer herover, så bliver den et meget begrænset område, den kan suge fra. På grund af glasset på to sider. Og det vil sige, så kan den begynde at suge noget skidt med op nede fra bunden af. Når vi får den placeret henover her, så bliver indsugningsområdet enormt stort. Det vil sige, at den har ikke nogen løfteevne med skidtet. Skidtet bliver holdt ned af grund af tyngdekraften. Så hvis vi lægger dem herfra og hele vejen herind af, så kan de fylde lige så meget vand afsted, de vil. De trækker ikke skidt med ud i akvariet. Det er skidesmart, faktisk. Så det her kan du godt sætte en pump på 2.000 liter, hvis det er det, man har lyst til. Eller 3.000 liter. Bare lige husk at have den mængde filterrester, der ligesom kan følge med. Så var der et spørgsmål om, hvad man gjorde ved de helt store akvarier, altså over 2 meter. Til og med de 2 meter akvarier, der bruger vi egentlig seriøst kun to pumper på. Men vi har også en 3.100 liters akvarier, hvor vi kan vise de ekstra pumper, hvordan vi placerer dem. Fordi på sådan et akvarie som det her på 3.100 liter, der kører vi med 4 pumper. Og vi har, jeg mener det er 6 rester, der sidder derinde. Så det er jo sådan godt og vel 7.000 liter, de 6 rester kan klare til sammen. Hovedpumpen. Hvis jeg kunne få Dan med over, fordi der var også nogle af tæver, der spurgte, man ikke kunne høre noget. Nu kan man. Hovedpumpen ligger deroppe, og det er en Aquaclear 70 på 1500 liter. Ligger nede på bunden og bare kører ud. Så har vi den næste, den sidder ligesom på det andet akvarie derovre, altså lige før filtervattet deri. Det er en Aquaclear 50 på 1000 liter. Så lidt efter, der er endnu en Aquaclear 50, der sidder på i alle de her pumper her, sidder i toppen. Endnu en Aquaclear 50. Og til sidst en Aquaclear 50 mere derover. Så det vil sige, at det her akvarie på 3.100 liter, det kører med en samlet flow på godt og vel, hvad det er, 4.500 liter i timen, ungefær. Så det er kun halvanden gang akvaries volumen. Men det fungerer fint, fordi at man kan lægge mærke til, at indsugnings- eller udskydningsretningerne er ens på alle sammen. Så vi får en lige linje ned igennem bunden hernede, hvor hele flowet går over mod filterresten.
Så det her princip her, kan du bruge på alle akvarier, uanset længde, når du kører med baghåndsfilter. Det er sådan set bare at lave de der placeringer af de pumper der med, ja, hvad er der imellem sådan en pumpe, 70 cm, 50 cm, det ved jeg ikke. Men det vigtige er bare, at flowet går i samme retning diagonal med et flow hen mod risten. Så skal det nok holde bunden ren. Og som man kan se her, nu har vi selvfølgelig også Ossie og Signe her i, de to giraffer, der lige vender og drejer om hele bunden på lang om dagen eller noget. Men ellers så får det stille og roligt ført alt skillet fra bunden over i ristene. Det var jo sådan set den omgang for i dag. Og I stiller selvfølgelig bare spørgsmål i kommentarfeltet, hvis det er, at der er et eller andet, vi skal uddybe eller gå videre med i omkring baggrundsfilterne. Så rigtig god weekend derude. Hej hej.